Hell Strong. Bring me the legacy. Skal du skide? Haha. Der var bare lige nogle ting, jeg skulle åbne. Okay. Hvad skal du i aften? Jeg skal bare over til en veninde med nogle andre. Må jeg komme med? Vi har ikke rigtig plads i en kørestol. Hej! Kender du ham der, Maja? Nej, han er bare sådan en handicappet hippie, der bor på min vej. Nå, hvordan går det så med din handicappet hippie, der bor på min vej? Du ved jo godt, hvorfor jeg sagde det. Nej, egentlig ikke. Jeg vil gerne holde en god ryg. I see it now in my head. Jeg lige har vejlet freak, der sidder inde i klassen. Ej, seriøst, kom nu tilbage. Kom nu tilbage, Frederik. Lad nu være med det der. Kom vær! Jeg prøver bare igen! Kom vær! Jeg kan ikke være seriøst. Jeg kan ikke være ude! Jeg har valgt at fremlægge om Barack Obama, fordi at jeg beundrer hans måde at være på, fordi at han har gjort mange gode ting for USA og for det sorte samfund. Hey, er det rigtigt, at du vinder med ham den handicappede? Jeg tror, jeg gemmer mig. Frederik, han er min bedste ven, og det er jeg stolt af. Before you run away, I just have to say that you're the only thing.